Maabjerg Bioenergi tager nu for alvor form. Bygningen skal blandt andet huse administrationen og de store aflæsningshaller, og det der før blot var en visuel rundtur i en computeranimation, ja, det kan nu ses i fuld skala. Hvor det derude, ikke også? Poul Lyne, der er energi- og udviklingschef i Vestforsyning, er kravlet til værs. For øjeblikket der står vi jo på toppen af selve hovedbygningen til biogasanlægget. Lige under os her, hvor vi står nu, der kommer aflæsningen af gylden og de øvrige industriaffaldsmaterialer. Det foregår en meget høj bygning her, hvor vi kan læse af med de store biler, de store tip-trailers. Det bliver så læsset af og kommer ned i en blandetank, der ligger lige her til venstre for os og bliver blandet op. Efterfølgende kommer det over i de to store bagerste tanker, som vi ser herovre. Når de store lastbiler har læsset gylden af, bliver de fyldt op med afgasset materiale, som landmændene kan bruge som gødning. Og inden de kører ud af aflæsningshallen igen, bliver de vasket for ikke at sprede eventuelle sygdomme. Bilen kører så rundt her og kører tilbage til landbruget og skal aflæse sin afgasset gylde og hente en ny portion gylde. Den næste store og meget synlige byggeklods i byggeriet af Maabjerg Bioenergi bliver en 95 meter høj skorsten, som bliver monteret lige her om ganske kort tid. For uden at lede røg væk fra anlæggets to motorer, skal den sørge for, at gyldelugten bliver sluppet fri så højt oppe i luften som muligt. Det er kun til at hjælpe ved, at vi får luftmængden spredt mere i atmosfæren, så vi undgår lugt overhovedet. Maabjerg Bioenergis 6 store ståltanke skulle egentlig være helt færdige på nuværende tidspunkt, men de nederste meter mangler stadig både isolering og stålbeklædning. Forklaringen findes inde i tankene. Grunden til det er, at vi har haft nogle tekniske vanskeligheder her i bunden af tanken. Vi har her en hulkæl, som vi kalder det, hvor der er tætning imellem stålpladen, som er her, og betonpladen, som er her. Den kolde vinter har gjort det svært at få tætningen til at hæfte på betongen. Det virker, at vi fik vandudtrængning i bunden, og det har man så lavet om. Det er selvfølgelig vigtigt, at vi har en tæt tank, så det ikke står og siver væske eller vand ud hernede i bunden. Derfor skal ståltankene nu fyldes med vand og trykprøves, og så skulle den del af byggeriet altså klappe med et par måneders forsinkelse. Jamen, det er selvfølgelig irriterende, fordi tanken her skulle have været færdig for et stykke tid siden. Men det er jo et stykke arbejde, som er foregået herinde på indersiden af tanken, og har ikke generet det øvrige byggeri som sådan. Men selvfølgelig er det altid irriterende, når sådan nogle ting opstår.